Halløj så alle sammen, det her er Kælen, også kendt som Søgingcraft, og her er jeg med min anden videolog for, hvad hedder det, mandag. Og jeg sidder nu hjemme hos den anden af mine holdlærer, som hedder Sjås, og han sidder lige her. Og har ikke lyst til at sige hej. Nope. Han er noget andet, så han er en taber. Okay, videre. Awkward. Ja, hvad hedder det, efter at have været derude i midten af skoven, så regnede det rigtig meget i det telt, som vi sov i. Så alle mine ting blev våde. Min tøj, min taske, alle mine ting. Ikke så godt. Og teltet var totalt gennemblødt, og det var ikke lige til. Og så kommer jeg jo selvfølgelig herop, og det allerførste, jeg så gør, når jeg kommer ind, det er at sige, tør mit tøj, ikke? Så får man en god velkomst. Men heldigvis, så er jeg meget sød, så det gør ikke så meget. Han har så to søskende, som er 15 og 13, og de er lidt skøre i hovederne. Ja, det kan man godt sige. Og de har lige to venner på besøg lige nu, og det er også lidt skørt. Og vi skal ud i bowl senere, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal holde det ud. Nej. Og i morgen, der skal vi så ud og svømme, og onsdag skal vi ud og feste. Party. Ja, party. Øl. Jeg fik også øl i går. Har jeg allerede sagt. Vi får naturen, ikke? Jeg elsker bare øl. Ja, ja. Det er jo sådan. Ja, fuck nature. Fuck små børn. Jeg hader små børn. I hate small kids. Så er små børn. Nej. Jo. Men hele dagen i dag har vi ikke lavet en skid. Hvis du har klokken 1 eller sådan noget. Og så kigger vi ud. Og så er jeg bare siddet og spille computer, fordi vi er fucking dårlige. Men hvad skal man ellers lave, ikke? Jeg har glemt at skrive til min mor, så hun er sikkert også bekymret for mig. Det var meget undskyld, mor. Du når nok også at se den her videolog. Hej mor! Haha, hej. Ja. Hej. Ja. Og også hej mormor. Min mormor ser også de her videologs. Det er ret sejt. Et eller andet sted. Og jeg ved egentlig ikke, hvem halvdelen er, der tager dem her. Fordi jeg lægger en bog på Facebook, og så er der jer, der allerede er subscribet, men det gør jo ikke så meget. Men i hvert fald, så har jeg det sjovt i Holland. Det går meget godt. Alle er rare herovre. Nej, alle er ikke rare herovre. Der er faktisk mange mennesker, der ikke er særlig rare, og ikke siger hej, når man siger hej. Og ikke værdsætter, at man er god og rar. Især de gamle mennesker. Gamle mennesker, de er bare pisse ud. Det er helt vildt. For eksempel, da jeg sad i toget, ikke, så sad der nogle gamle mennesker foran mig, to gamle mennesker. Og så kom der en pige og satte sig ved siden af mig. De gamle mennesker, de så bare skulle ondt til mig hele turen. Og så da de endelig stod af, så flyttede pigen sig bare over på deres plads og satte tasken på den anden. Total afvisning. Et eller andet, ikke? Folk, de bare, nej, buha. Skal jeg hellere sidde alene? Buha, nej. Outsider. Kom fra landet. Nej, det kan bare ikke have. Og det er i hvert fald mærkeligt, at alle herovre, de taler hollandsk. Så der er faktisk ikke særlig mange, der er virkelig gode til engelsk. Så et eller andet sted, så føler jeg mig også lidt som en outsider. Men det er jo også et sted, ikke? Fordi jeg ikke taler hollandsk og ikke kommer fra Holland. Men det er et meget sjovt sprog, et eller andet sted. Ja, nu kommer der noget larm. Ja. Good, there's a thing called video editing, you know. Oh my gosh. Jeg er film med mig. Ses, Meryl. Jeg ved det, ja. Say hi. Hej. Og det var så den ene af søstrene, som lige havde en stol, som hun skulle ind med. Fuck, kan jeg ikke udlægge det? That failed. That failed, you know. Ja, jeg sidder med den her på mit fucking ben. Noget, ikke? Og jeg så bare... Ja, jeg ser altså godt ud. Sådan er jeg bare. Det er ikke noget, og vi er lige på mig. Okay, tilbage til emnet. Holland. Træsko. Vindmøller. Tulipaner. Ja. Alle de ting, som Holland er kendt for. Og de har mega mange mærkelige ting til morgenmad. De har sådan noget kikse smør crap, som er mega mærkeligt, men smager mega godt. Og ved I hvad? De spiser chokolade sprinkles, de der, man putter oven på kage og sådan noget. På toast? What? Nej, det kommer bare ikke, vel? Hvis de gør det, så no offense. Det er så mærkeligt. Og så har de lime-mælk og jordbær-mælk. Det er altså også mærkeligt. Der er noget, der hedder mælk, og der er en grund til, at det hedder mælk.
Der er en grund til, at det ikke hedder mælk med smag. Ikke? Mælk med mælkesmag, lige pludselig. Og så, hvad hedder det? Jamen, det er jo helt utroligt sådan en stor forskel, bare der er på madvarerne, ikke? Af to forskellige lande. Og hvordan folk opfører sig. Men i hvert fald, så et eller andet sted skulle man jo bare vente sig til, men jeg skulle være her nu. Og så spændte jeg dejligt i Danmark. Så må I lige huske at sige hej, hvis I ser mig, ikke? Der blev helt glad. Men i hvert fald, vi har ikke lavet noget i dag. I går var meget vådt. Ja, og vi skal ud og lave noget i dag og i morgen, så der skal nok komme videologs på, og så har jeg noget at fortælle om. Men lige nu, så står den ikke på mere, end vi skal ud og bowl snart, og så skal jeg have noget øl. Ja, jamen øl er bare godt. Øl og kaffe. Ja. Sort kaffe uden sukker og mælk. Åh, det er bare godt. Og det passer bare. Folk tror ikke på det, men det passer bare. Det er bare det, jeg drikker. Jeg kan ikke lide det med sukker faktisk. Det smager ikke særlig godt. Det er min mening. Og så, de har noget godt øl herovre. Det er helt vildt. Men ja, det kan også være, at jeg snart skal have lavet nogle game-videoer igen. Det er der sikkert mange af jer, der savner mine Minecraft-videoer et eller andet sted. Men det kan jeg ikke gøre for. Jeg har bare ikke så meget tid. Lige nu har jeg ferie, så jeg har tid til at lave videoer. Men min computer kan ikke optage noget, fordi det er en lille lortebærbar. Og en lortebærbar kan ikke optage. Og sådan er det bare. Men i hvert fald, det her var alt for den her videolog. Og jeg håber meget, at I vil følge med i de næste. Og husk at subscribe, hvis det er. Lige sådan, jeg tror nok knappen den er sådan der. Eller sådan noget. Ikke? Sådan, hvis I kan se mere, ja, så bliver gangen glad. Ja. Men det er i hvert fald det her, for den her video. Og fucking turen, og alt det lort, ikke? Ja, og I må have en god ferie også, alle sammen. Jeg håber, at jeres efterferie er god, og forbliver god, og I har det sjovt. Hvis der er nogen af jer, der er i Holland, så sig lige til, for så finder vi ud af noget, ikke? Nej. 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 Hvis I nu er tæt på, så kage hos sengen er en god overraskelse til kagen. Ja. Men ja, god efterfrag. Ikke? Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om. Jeg sidder her lidt forvirret lige nu, hvorfor det er, jeg egentlig går her. Sådan, og sidder og laver en mega lang outro, men jeg håber, I kan lide det alligevel. Okay, det nu slutter jeg. Hej hej, farvel. Ja. Puha. Jeg missede knappen, gør jeg ikke? Jo, jeg gør. Nå, okay, vi prøver en gang til.